Hej gutter. Denne far er sur over, at jeg fandt upassende videoer af hans søn. Til politiet. Spurgt. Men vi har jo ikke lagt noget op af ham endnu. Endnu? Din dreng har været en del af et hackersquad, det ved du godt, ikke? Nej, jeg ved ikke, hvad han har været en del af, men... Nej, han har været en del af et hackersquad, der hedder Cyro. Og Cyro, det er hackersquad. Nå, prøv lige, hold lige kæft, lad mig lige snakke. Okay. Og Cyro, det er hackersquad, han er en del af. Og det er sgu de har truet os, som hedder Imak og Flamingo, med at lukke vores net ned og så videre og hacke os. Og det er jo så det, vi laver et svar på nu, ikke? Ved ligesom at sætte billeder af ham. Men altså, jeg synes, det er fair nok, det du siger, men omvendt, der kan vi jo ligesom anmelde ham for at så true os. Det synes jeg også, jeg skulle tage en snak med ham om. For det er jo heller ikke i orden. Det kan jeg love dig for, jeg også får en snak med ham om, men jeg ved ikke, hvad det er, I tror, Tobias han hverken kan eller ikke kan, men at han kan ikke hacke nogen, kan jeg i hvert fald fortælle dig. Okay, men det var fint, du siger det, men det ved vi jo ikke, men det er stadigvæk en trussel, vi får jo, og det er jo ligesom noget, vi reagerer på. Ligesom politiet, det kan godt være, at du ikke har et våben, men hvis du siger til politiet, du har våben på dig, så reagerer de også på det jo. Ja, det skarpe midler, du ved. Kom, Brøndby Station, lille luder, man. Ikke fuck med godt skund. Ej, nu stopper du søgt, tag dig sammen, Bobby. Sådan røg der. Men igen, det er ikke fordi, vi har noget imod din søn Tobias overhovedet. Igen, det er, vi er blevet truet, og det er jo bare noget, vi igen er et modsvar på. Og det er jo ikke fordi, vi bliver det kan jeg godt følge dig i. Men jeg skal nok love for, at han ikke gør noget som helst. Og, det er jo det samme. Det er jo ligesom lillesøster havde også gjort det samme, hvis han har fået noget på os, så har han gjort det præcis det samme ved os alle andre jo. For det er det med at gøre et hackersquad, der hjælper man ligesom hinanden. Så lad os sige, at det var omvendt, det har været situationen. Det forstår jeg godt. Jeg forstår godt, hvad man gør, og det er ikke så meget det. Men jeg tror, det hele her, det for Tobias' vedkommende i hvert fald stopper her. Og så kan jeg love jer for, at jeg nok skal tage en snak med ham. Ja, hvis vi laver den aftale, at du bare tager en snak med ham, og det ikke sker igen, så skal vi nok også her i vores lille tage en snak om, at vi ikke lægger noget op af ham. Ja, lige præcis. Vi snakker også med vores om det, så videre. Så stopper vi det her, hvis det er. Ja, og så fortæller jeg Tobias, at han ikke skal være med med noget hacker squad mere. Okay, det ved du, det er super. Lad os gøre det så. Det er orden. Ved du hvad, jeg siger tak for forståelsen, og så håber jeg ikke, vi behøver at snakke sammen mere. Nej, det er super. Det er fandme i orden. God weekend, dreng. Ja, lige måde. Ja, hej. Hej. Fuck! BTW. Vi liggede ham alligevel.